Hej, Kira. Kira, vent lige. Kira. Hvorfor? Hvorfor? Træls? Er det træls? Er det træls, så? Åh, helvede. Så er det slå. Fuck! Ej, Kira, hvad er der sket? Jeg vil nødt til at ringe til jer. Hej, vi sidder i kantinen. Der er sket noget med Kira. Kan du ikke komme ned? Ja, jeg kommer nu. Okay. Ej, hvad er der sket? Kira, hun faldt og slog sit knæ. Det er Niklas ved Bæften, der havde løbet. Jeg ved ikke, hvor han er. Okay, vi skal have det op. Hvad ben er det? Højre. Okay, prøv for dig. Prøv at støtte dig her. Ja. Hej Kira. Hej. Hvad er der sket med dig? Jeg er faldet. Du er faldet. Med mit knæ. Ja. Er det sket her i dag? Ja. Hvordan faldt du hårdt ned på noget ujævnt, eller? Jeg faldt ned på gulvet der i vores kantine på skolen. Okay. Og så er du ondt i knæet nu? Ja. Jeg hedder Kirsten. Nu skal jeg først lige undersøge dit knæ, ikke? Ja. Det ser ikke sådan særlig hævet ud, men det kan være, du har allerede haft noget is på. Ja. Det har du. Det er rigtig godt, fordi så forhindrer man, at det bliver alt for hævet. Nu skal du sige, hvor det gør ondt til, når jeg undersøger dit knæ. Først trykker jeg lige på din knæskal. Det gør ikke sådan specielt ondt. Det er ikke helt vildt. Herovre. Den smule. Der gør det lidt ondt. Ja. Og herovre. Okay, der gør det mere ondt. Der gør det også ondt. Ja. Nej. Det er ikke særlig meget ondt. Ikke så meget, men lidt. Ja. Så skal jeg lige høre, hvad du kan. Kan du løfte dit ben, når du ligger med det sådan? Fordi jeg kan se, at du kan strække det ud. Det gør ondt, hvis jeg begynder at prøve at løfte på det. Ja. Har du kunnet støtte på benet? Ikke indtil videre. Nej. Det er fordi, det gjorde ondt. Ja. Jeg prøver lige at løfte det så. Og du kan også godt bøje det. Godt. Kan du bevæge ned i fodledet? Det kan du godt. Og du kan vippe med tæerne. Ja. Hvordan føles det, når jeg sådan mærker på dine tæer? Føles det ens? På højre og venstre? Ja. Ja. Så prøver du at stramme din lårmuskel, og så prøver du at løfte det, når det er strakt. Når du ligger der. Prøv at løfte. Ja, du kan godt, men det gør lidt ondt. Ja, fint nok. Så skal jeg lige prøve at slappe godt af i benet. Så prøver jeg lige at rykke i det her. Det føles ikke sådan løst. Heller ikke sådan voldsomt løst til siderne. Men det er lidt svært at undersøge det godt nok, så længe du har så mange smerter. Så det vi gør først nu, Kira, det er, at vi sender dig over i røntgen for at være sikker på, at der ikke er noget brækket. Ja. Ikke? Og så ser vi på billederne, og så aftaler vi, hvad der skal ske med dig. Ikke? Så, Kira, så har vi nogle røntgenbilleder af dit knæ. Ja. Det ser heldigvis fint ud. Det ser ikke ud som om, der er noget, der er brækket. Men så er det sådan her, at vores læger de ser på røntgenbillederne igen i morgen efter røntgenkonference. Og hvis de kan se noget, vi ikke kan se i dag, så ringer vi til dig.
Og så skal du have en forbinding på nu. Ja. Du skal låne krykkestokken. Og så er der noget, vi kalder RICE-princippet. R-I-C-E. Det betyder, at benet skal have ro for R. Man kan lægge is på for at forhindre, at det bliver hævet. Og det kan du godt gøre stadigvæk nu her i dag. Læg noget koldt på i 20 minutter, så holde en pause på et par timer. Og så koldt på igen, og det hjælper også på smerterne. Så skal der noget, hvad kom det til? R-I-C, kompression. Det er støttebenet for at støtte på det. Og hvad mangler vi så? Ja, så mangler vi det ed, og det er elevation. Det vil sige, at du skal have benet op og hævet sådan op over hjertets niveau, når du sidder og bare ser fjernsyn. Og du må godt gå for det, men det, der gør ondt, skal du være med. Og du får lov at låne på krykkestok også. Så henter jeg lige et støttebind til dig. Hvis nu du kan bøje dit knæ en lille smule, så lægger vi et støttebind på, og så regner vi med, at det er en forstuvning. Og et slag, som vil blive bedre i løbet af en uges tid, 14 dage. Men for en sikkerheds skyld, så får du en tid ved en af vores knælæger her om 14 dage. Ja. Og så skal du komme ind og få undersøgt knæet. Fordi det kan godt være lidt svært at vurdere, om der kan være noget med ledbåndene eller korsbånd eller sådan nogle ting. Ja. Men eftersom skaden den er sket på den måde, den er, så er der ikke den store fare for, at det er gået. Det her støttebind, det må du godt tage af om natten, og så lægge med benet godt opad. Og når du så lægger det på igen, det her støttebind, så kommer det så ikke så nøje, hvordan det ser ud. Det er mere, at det støtter godt.